Her har jeg 4 stykker af en stof, og dem vil jeg sy sammen. Og så vil jeg vise dig, hvad forskellen er på at presse og ikke at presse. Og hvorfor det er vigtigt at presse sømmene i det tøj, du syr. Her er 2 stykker, der er blevet syet. Bomuldstof. Og med præcis samme stinglængde, trådtype. Det er lavet samtidig. Der kom lige en bus, det undskylder. Nu presser jeg den ene, og den anden lader være upresset, og så kan du se forskellen bagefter. Og nu viser jeg dig, hvordan du presser en søm, når du syr. Så det kommer til at blive så usynligt som muligt. Fordi det er det, der er pointen, når man presser sømmene. Det er at få syet sømmen, sådan så den bliver så flad og usynlig som muligt, når du har tøjet på. Starter fra den ene side, og den er selvfølgelig blevet kørt igennem her, gennem symaskinen. Og man starter med at presse, som det er blevet syet. Og man skal bruge damp afhænger af stoffet. Nu er det her bomuldstof, der er det fint at bruge damp. Og så sætter man faktisk stenene. Og så skal den lige køle af. Så vender jeg den til den anden side. Og lad den køle af. Det bedste resultat får du, hvis du lader sømmen køle helt af imellem, at du presser den på nye måder. Nu åbner jeg her. Og så presser jeg sømmen flad. Den her type søm, den kan jo åbnes og presses flad fra vrangsiden først. Det er det, man kalder at presse sømmen åben. Noget stof reagerer bedre på presning end andet. Bomuld og uld er rigtig godt. Og nemt at presse. I nogle stoffer kan det være en fordel at lægge et pressestykke over. Især hvis der er en lille smule polyester eller andet kunststof i stoffet, så kan man risikere, når man bruger et strygejern på det, at det kommer til at skinne der, hvor strygejernet rammer. Og det undgår man ved at bruge et pressestykke. Det her er et stykke silkeorganza, og det har jo den fordel, at man kan se igennem det. Men man kan lige så godt bruge et viskestykke, eller en gammel stofblæ. Så skal det køle af, og så kan du se forskellen på den pressede søm her, og den upressede søm her. Det er rigtigt, det tager lidt længere tid at presse, men det gør en kæmpe forskel for det færdige resultat.